Så går Æv, jeg den svinepæn. Jeg går over og spil. Spyt på ham. Bare spyt og løb. Hey, du glemte noget. I glemte noget. I glemte noget. Byder, og så bare gå løb igen. Du glemte noget inde i butikken. Så jeg er så spyttet på ham. Koranjo spyttet på ham. Jeez, slap af, man. Hvad fuck er der galt med ham, man? Løb, Sim. Hvad du lavede? Jeg spyttede bare. Kom med din svans. Jeg stjæler deres bil. Ikke løb herom. Deres lorte BMW. Det er fucking fed. Ikke sige til mig, det er en af dem, der er her i Midtby. Det er det. Ja, Jeg er det færdig. må du Jeg er færdig. Jeg er færdig, Sam. Hvor er du henne? I Midtby. Midtby. Kom nu, Midtby. Hvor? Midtby! Sam, kom over sammen op. Jo, hvad fuck laver du, mand? Er du dum i hovedet, eller hvad? Skal du spytte på os? Stjæl vores bil. Jeg kan altså ikke se halvdelen af dem. Bare kør, Sam, bare kør. Bare kør. Jeg smider Husk bananen. sikkerhedssel. Husk sikkerhedssel. Vi skulle allerede i kampolage. Hey, Fuck, der er en bil. Ruski han går amok, mand. Er den gået ud? Den er ikke gået ud. Jeg kan ikke... Hvad laver de? Damn! Ej, vi skulle have det på klip, mand. Sam, jeg har slået op, så har jeg skrevet klam BMW sælges den luxe af pizzeria. Særligt. På Marketplace. Marketplace. Hold. Fuck, hvor fedt. Nej, hvor er det godt. Hvor er det godt. Jeg skal lige få klippet ved værkstedet.